Elsker du også at klappe? Jeg kan godt lide det, ja. Det sætter mig i gang i forhold til opgaven her. Jeg føler også, man er med. Niels, ja, som er med. Fortæl lige lidt om, hvad Kasper Eriks rolle er på det her projekt. Jamen Kasper Erik, han er producer på det her projekt, som er, at vi skal, eller jeg skal indtale alle Strunges digte. Så Kasper, han er ligesom, ja, det er jo sådan, måske sådan noget inden for musik, at man har en producer. Men jeg synes, det er meget fedt at kunne overføre det her til lydbog. Altså, han er ligesom, han lytter til mig, når jeg indtaler de her digte, så lytter han. Og så læser han også med, og så kan han for eksempel sige, det der var ikke så godt, eller den var god, eller du startede godt, men det sluttede lidt mærkeligt, og sådan, der følte jeg ikke lige, du var der, eller det er sådan lidt sparring på, fordi der er mange digte, rigtig mange digte, og der er også rigtig mange ord, og der er også mange ord, jeg ikke forstår, altså simpelthen ord, jeg ikke vidste eksisterede. Altså nogle gange er min rolle også bare at google ting. Ja, nogle gange så googler han, så det skal vi lige google, men tit så ved han også, hvad det er. Altså, ellers så kan det være, at jeg rammer en sætning og propper tryk på de forkerte ord, så jeg faktisk siger noget andet end det, som Michael Strunge mente. Det er han også meget god til at fange. Jeg tror, du skal sige det. Jeg tror, det er det her, han mener. Så skal jeg sige det på en lidt anden måde. Det er meget fedt. Det er meget hyggeligt. Han sidder her i sofaen. Så sidder jeg derovre i den der, sådan, jeg har lavet sådan en lille boks, og så er der også mig, der sidder og optager det. Kasper, hvordan har du det i rollen som producer? Hvad føler du, at du kan bidrage med? Jeg har det godt. Altså, jeg tror, i starten tænkte jeg ikke så meget rollen som producer. Altså, jeg synes, det er også mere sådan et ord, det er et dejligt ord for mig, fordi det gav sådan en afgrænsning, eller det gav sådan en følelse af sådan, nå okay, det er jo det her, jeg gør, eller jeg gør det jo. Altså, fordi det også er at sidde i den her sofa og bare lytte og være passiv, også fordi Niels ordner ligesom alt med teknikken. Så jeg sidder bare med en computer. Ja, så hvad var det, du spurgte om? Prøv lige, jeg skal nok lige svare. Hvad din rolle indebærer? Jamen, min rolle er, jeg synes, du sagde det meget godt på et tidspunkt, altså min rolle er at få Niels til at lyde så fed, som man kan lyde, når han skal læse det. Det har jeg ikke sagt. Det har han selv sagt. Men altså, jeg har ikke sagt. Eller... Men også måske, men det her med, at vi kan, der er også noget med at være to og kunne sådan lave et rum, hvor man kan sådan, det er jo en meget anderledes måde at lave lydbøger, end når jeg indtaler mine egne ting, eller når jeg har hørt andre lave, altså vi er også meget mere grundige, men også virkelig sådan at forsøge at gå ned i en stemning, eller sådan undersøge nuancer af en stemme, som kan være sådan, om hvad med, du ved, sådan, så har vi sådan nogle, så opfinder man sådan nogle karakterer på en måde, sådan, om hvad hvis, altså her er du ligesom, den fortryllede, der dumper ned alien-agtigt og går rundt i verden og kigger. Og sådan. Her der er du den lidt slukkede punker. Eller sådan. Altså at finde sådan nogle, i virkeligheden også nogle greb fra teaterverdenen nogle gange. Selvom det stadigvæk bare er digte på lyd og sådan noget. Ja, så jamen, det er rigtigt. Det der med at finde ind til tonen i digtet, eller finde min tone i digtet, fordi at jeg er også sådan... Mig. Jeg er ikke skuespiller eller noget som helst i det her. Ja, det er mig som menneske, der læser det op. Så jeg skal ligesom finde ud af, hvad er jeg i det her digt? Eller hvordan vil det komme ud af mig? Så der er for eksempel en digtsamling, hvor alt står med store bogstaver. Alt bliver råbt. Det er den, der hedder Skrigerne. Og jeg er ikke sådan en, der råber. Og jeg havde ikke lyst til at indtale det. Sådan råbende, så jeg blev nødt til at råbe stille. Finde ind til en stemme, der råbte, men som stadig... Eller sådan, som har et udtryk af at råbe, men ikke som ikke råber. Det har været meget sådan grineren at dykke ind i de der nuancer med stemmen. Men jeg synes også, at det du gør, Kasper, det er jo også det der med, nu skal vi også videre. Det er også det, en producers arbejde. En producers arbejde er at nå målet, faktisk. At gøre alt, hvad der skal til. At være på en bestemt måde, så
jeg når målet. Men også fordi du nogle gange selv kan være meget i virkeligheden perfektionistisk. Altså, ja, der er mange gange, hvor jeg ikke tænker, det er godt. Eller sådan. Ja, og bare sådan prøve at den var altså nummer to gang, du læste ind. Det var fint. Det er det var. Altså, det skal være sådan. Ja. Michael Strunge, han har jo skrevet en hel masse lidt deprimerende ting om fremmedgørelse, afmagt og selvmordsforsøg. Han har også skrevet om at drømme og om at elske. Om kærlighed og om håb. Hvad har... Sidder I med et billede nu, Elis, igennem af, hvad det var, der drev Michael Strunge? Hvad fik ham til at skrive digt, tror I? Puha. Altså, jeg har jo læst det hele mange gange, fordi jeg også har lavet et udvalg, som hedder Min krop er tung af drøm på et tidspunkt. Så på den måde, så tror jeg, jeg har det mere sådan, at jeg gik herned med en meget klar idé om, hvad der drev Michael Strunge, eller sådan nogle meget klare sådan litterære idéer om, hvad der sker i de forskellige bøger, og sådan, her er, jo, er det her, der sker, her er det her, der sker, så er der et skift efter, vi folder drømmens faner ud, og så går vi over til en periode, hvor der er en eller anden form for optimisme, eller et eller andet, som også skal ud i ud af natten. Og så tror jeg mere, det her, for mig har det mere været det der med at ikke finde ud af, at det ikke er spændende at prøve at svare på, hvad det var, der drev ham, men i virkeligheden så er det spændende at prøve at finde, og ligesom, jeg føler virkelig, at jeg genopdager nogle af digtene, også nogle af digtsamlingerne, når jeg hører Niels læse det ind. Altså fordi man pludselig ser nogle ting i den stemme, som er noget helt andet end den stemme, jeg er opdraget til at læse det med, på en eller anden måde, giver det mening. Lige nu har jeg det sådan, at Ud af natten er min yndlingsdigtsamling af Michael Strunge, og sådan har jeg aldrig haft det før. Mm. Altså det er også en følelse af, altså den er vi lige blevet færdige med. Ja, men den var virkelig god. Men jeg har ikke læst, altså jeg har ikke læst særlig meget Strunge. Jeg blev præsenteret for det på HF, altså der gik der, ikke? Og så tænkte jeg, det er det mindste noget poesi, jeg godt kan lide, tænkte jeg. Det er blandt meget få ting, som jeg blev præsenteret for. Der var Strunge det, som jeg bedst kunne lide. Så, men det var ikke før jeg begyndte på det her, så var det ikke noget, som jeg havde læst særlig meget af. Så jeg kommer sådan helt udefra, altså på det, og har meget, meget lidt viden om det. Og skal egentlig bare sådan være i det. Det tror jeg faktisk har været rigtig fedt. Rigtig fedt, at jeg ikke har haft al mulig viden og alle mulige idéer om det, inden jeg gik ind til det. Jeg har gået meget sådan åben til værks på det. Og bare gået efter, hvad der føltes godt. Og så var det også noget, altså det hele startede jo med, at jeg egentlig gerne ville finde det. Jeg prøvede at lede efter det på lydbog. Altså, er der nogen, der har indlæst det her? Det var der så ikke. Jeg havde bare lyst til at tage mine høretelefoner i og høre det. Læg mig ned og bare lytte til de her digte. Og så fandtes det ikke. Og så spurgte jeg Gyldendal om, jeg ikke måtte få lov til at læse det ind. Og det var egentlig bare, fordi jeg gerne ville have, at det eksisterede. Og læste det ind på en måde, som man faktisk kunne lægge sig ned og lytte til det. Sådan, så det på en måde er meget sådan roligt. Mm. Og alle ordene, du kan høre alle ordene, men det er ligesom ordene, der har magien i sig. Ikke måden, det bliver gjort på. Ikke om det bliver råbt eller visket. Det er ordene i sig selv, der ligesom er i centrum i det på en eller anden måde. Mm. Hvad var spørgsmålet? Jamen, hvad hans motivation var. Ja, hvad hans motivation? Men det synes jeg var meget smukt med det ord. Altså, der er også noget, som han bliver jo tit skudt alle mulige sådan politiske, eller sådan meget sådan poesiromantiske motivation. Poesien skal forandre verden. Vi skal ud af det lort, vi sidder i, sagde han i det der berømte bazarklip engang og sådan noget. Ikke? Men der er også noget hernede, hvor det dejlige er at komme væk fra mig, fra alle de der ting, præcis som jeg kender til, som er sådan, nå ja, det var jo det her, han ville. Og så bare have sådan en fornemmelse af, sådan, når man mange steder, der vil han også bare ordene. Altså jeg synes, det er også noget, og han ville også være sjov. Det har vi fundet ud af. Sådan, der er virkelig meget humor i det. Ja. Og meget, selvironi. Ja, rigtig meget faktisk. Overraskende meget. Det er meget sjældent, at det bare er det der mega deprimerende. Fordi jo mere deprimerende det kan være, så bag jo sjovere gør han det faktisk. Fordi han også godt ved det selv. Ja. Eller sådan,
jeg bliver meget opløftet af den her proces. Altså, det giver mig enormt meget energi. Jeg føler ikke, at det er sådan, hold kæft, hvor var det deprimerende. Jeg synes, at hele tiden vi opdager sådan sjove ting i digtene. Men, så ja, det er i hvert fald det, vi vælger at se. Men, altså, men jo også, når det så er vildt deprimerende, altså, eller skrevet fra det der deprimerende sted, så hernede, der er det jo... Så kan man også have sådan en følelse af, sådan, okay, det der var fandme fedt. Ja, og, altså, og smukt. Der, og sådan, og det, ja. Der er noget, der åbnede sig der, og der er noget, som... Så pludselig, altså i Skrigerne, hvor der virkelig er, det er en blandet landhandel, ikke? Men der står nogle af mine yndlingsdigte, og så kan jeg virkelig have sådan en fornemmelse af, sådan, men det er jo nu, det er jo det her. Altså det, der nu. Foregår i verden, ja, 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 ja. Det er det, han taler om. Ikke? Ja. Hvad kunne det for eksempel være, der foregår i verden? Jamen, der er... Nej, digte, der hedder Corona, faktisk. Ja. Det fandt vi lige ud af. Som er sådan noget lymfekorona. Ja. Som selvfølgelig er sådan noget med månen, men der er ret meget klimabevidsthed i den. Også især i fremtidsminder, egentlig, som er meget tidlig. Klimaangst, der er også sådan, jo bare sådan ting med kroppen, der skal overskride sine grænser. Ja. Ja. Ja, og sådan noget køn. Ja. Altså at sådan noget flydende køn. Ja. At man... Man er det, man føler indeni på dagen, eller sådan, at man ikke nødvendigvis er dreng eller pige hele tiden. Og... Men altså bare der. Ja. Det, jeg tror, den her fra 81, vi har fået drømmesvaner ud. Ja. Selvfølgelig også boginspireret. Ja, det er alt sammen ikke nye tanker, men det er også noget, der minder en om, at alt det, der kører i medierne nu, meget af det er ikke nyt. Altså, det har stået på i lang tid. Og de ting, han skriver om der det er super relevant stadigvæk. Og han er enormt, enormt god til at beskrive følelser og stemninger. Så jeg har fået så meget ud af at læse det her højt. Altså, virkelig meget. Jeg har også en fornemmelse af, at han selv... Altså, det er jo også noget, man bilder sig ind, selvfølgelig. Men jeg har også en fornemmelse af, at han ville synes, det var rigtig fedt. Det håber at jeg da. Sad og gjorde, altså, at vi gjorde det her, der altså også apropos Bowie til, altså der er også noget med, jamen jeg synes sgu, det giver et eller andet, at du ved, at du er Danmarks PT største rockmusiker. Der ligesom, altså der er noget med det, som jeg tror sådan, det er jo ligegyldigt, om I minder om hinanden, men der er også noget med den der sådan tændthed og påhed, som jeg tænker, som er sådan meget strungeagtigt for mig, eller sådan, det med at kunne være intens i nogle sådan, på en alvorlig måde, der stadigvæk kan være selvironisk, men som også bare er der. Det synes jeg bare, ja. Jeg tænker sådan, det har jeg tænkt mange gange i det her. Sådan, der er en, det føles respektfuldt at gøre det på en eller anden måde. Altså, det er ikke en hyldest, at Niels gør det, men det er på en eller anden måde bare et rigtig godt match. Jeg synes i hvert fald, det er en kanon fed proces. Altså, kæft, det. Jeg kommer til at savne det, når det er slut. Ja. Vi må altså, skrive, vi må se, om der ligger nogen i skufferne i stedet. Vi har jo brugt, altså, vi bruger jo sådan noget åndssvagt meget tid på det, og det er bare sådan, lige præcis i den her tid nu, med lockdown, og der har det bare været, det har bare føltes som det eneste, jeg sådan rigtig havde lyst til, eller sådan. Så det har været powerful. Hvis man nu ikke har boet sig helt lige så langt ind i det, som I har, lige så passioneret omkring det her, og for dit vedkommende i forvejen, Kasper, har lavet det mange år, og du har arbejdet også med ord i dit arbejde, ikke? Hvis man nu ikke er på det niveau, hvad kan man så bruge strummen til i dag? Hvis man nu bare lige surfer forbi og får lyst til at læse nogle digte, er der så noget at hente, hvis man er ung i dag? Jamen, jeg synes alt. Og det synes, altså, jeg synes, der er alt at hente, og ikke for sådan et sted, hvor det er relevant i dag. Altså, jeg kunne snakke længe om, hvordan 80'erne minder om 2021, ikke? Men det er bare, jeg tror, der er også den der ungdomsenergi, er der bare. Og jeg synes præcis, altså det er præcis grunden til at lave det her, er ligesom, at det handler om, at der er nogen, som kan hente rigtig meget i det, men som på en eller anden måde ikke nødvendigvis har haft adgang til det. Altså, jeg synes, det er jo, den der gestus kan jeg jo godt lide, sådan, det skal bare findes, ikke? Ja. Altså som motivation. Men for mig er der også noget mere i det, som er, men det skal også findes for nogen, som måske
ligesom bliver afskrækket fra poesien, og der er alle mulige idéer om, hvad Strunge er og skal, og der er et eller andet med at høre det på den her måde, indtale sådan her, som på en eller anden måde åbner rummet, tror jeg, for nogen, der ikke nødvendigvis vil kunne få de ting ud af det. Fordi det kan jo være, jeg kan godt blive lidt sådan på poesiens vegne i dag, at vi bruger enormt meget tid på at snakke om, hvor vigtig poesien kan være, og alt det, den kan gøre. Sådan, men det nytter jo ikke noget, hvis, du ved, hvis det er to per folkeskoleklasse, der har adgang til det, hvad skal vi så? Ikke? Så det er fint nok, det kan alt muligt, men så ligger det bare der. Ja. Jeg er sådan en, jeg har pisse svært ved at sove. Jeg er sådan en, der er røvsvært ved at sove. Og så ligger jeg altid og hører podcasts eller lydbøger eller hvad fuck det er. Et eller andet, som bare sådan, så jeg bare lidt kommer væk fra mit eget tankespind. Ikke? Og det var derfor, jeg gerne ville høre det her sådan in the first place. Det var det der med at kunne proppe det her ørerne, så bare sådan drømme mig væk i det univers, som han har i de her bøger. Og det håber jeg også, at folk kan bruge til noget. Det ved jeg, der er mange, der har det sådan. Altså, der er mange, der falder i søvn på den måde. Ligesom med ligesom prøve at slukke deres egen hjerne og deres egne tanker og høre historier, eller hvad det er, de gør. Og så ville det her egentlig bare sådan på en eller anden måde være noget man også kunne gøre. Altså, og jeg har prøvet det. Jeg prøvede at proppe det i ørerne, og jeg havde det, som om jeg var på svampe. Altså, det var den anden digtsamling, Fremtidsminder. Og der æder man med meget af det der. Der er sådan meget psykedelisk, og ordene er meget sådan... Det bliver sådan, altså, det, så mange forskellige ord, og det der univers, det bliver bare sådan noget, man bare ligger og tripper. Man kan bare trippe sig væk i det, på sådan en enorm, speciel måde. Det håber jeg på, at det har ramt, ligesom, at det kan det for folk. At de kan tage det i ørerne og drømme sig væk i det. Og det er behageligt og spændende at være i, eller sådan, det punkt, jeg gerne vil ramme med at indtale det. Fordi det synes jeg nemlig, at digtene kan i sig selv på en eller anden måde. Synes I, det hele er fedt? Eller er der også nogle steder, hvor I tænker, den røg lige igennem fint? Nej, vi har det da også rigtig sjovt på Michael Strunges bekostning. Ja, altså, nej, men det er så, fordi jeg synes faktisk, at det hele... Nogle gange så er der nogle digte, der er svære at læse op. Mm. Enten er det, fordi jeg er dårlig, eller så er det, fordi digtet ikke rigtig er skabt til det, eller sådan. Og så kan man nogle gange, når det bare sådan virkelig sidder, ligesom en, det er jo ikke alle vores sange, der er gode, der er også nogle af dem, der er dårlige. Altså, der er bare nogle digte, som flyder bedre end andre. Og det tyder jo også på, det er et godt digt, når det ligesom bare flyder ud af munden på en eller anden måde. Det er bare sådan, det giver bare mega meget mening. Så der er selvfølgelig nogle steder, hvor han rammer den bedre end andre. Yeah. Men der var sådan en, særligt i den bogsamling, der hedder Skrigerne, der var der også noget, hvor han virkelig sådan bevidst var kontrær, sådan latterlig. Altså, sjov, dårlig. Ja, sjov. Og sådan, der havde han skrevet sådan en lejlighedssang. Sådan, hvad fanden er den? Er det den der Grand Piss? Ja, Grand Piss. Jeg mødte dig på disco, vi sagde goddag, du, og sådan nogle rim, sådan noget. Og det var svært at læse ind, fordi der skulle jeg ligesom opfinde, hvordan skulle jeg være i det der? Altså, det er ikke engang. Ja. Det var ham, der bare sådan prøvede at være provokerende, eller sådan. Men også prøve ikke at være for sarkastisk indeni. Altså, på en eller anden måde er der også noget med så... Altså når jeg siger, ja, vi har det sjovt på Strunges bekostning, så er det også ligesom, det er jo ikke fordi, det er også fordi, vi vil gerne grine af ham, som han også kunne grine af sig selv. Så der jeg er også helt noget sikker med, på, at han synes, det var sjovt. Så hvis man er for sarkastisk på digtets vegne, så dræber man joken mange steder. Så der har også været, det synes jeg, altså jeg synes, Skrigerne har klart været den sværeste, fordi man, i forhold til at prøve at ramme den der tone i de der sådan danske folkerim, ikke? Ja. Dansk top lortet, ja. Som han også parodierer.
men uden at, at det også bliver en parodi på sig selv. Ja, du skulle have sådan et game face på, når du indtalte det. Men jeg, sådan, men da, altså, jeg tænker egentlig fra sådan begyndelsen, også bare fra, altså da vi startede med at lave den første, havde vi jo ikke aftalt, at jeg skulle være med til det hele. Mm. Andet, det var mere sådan en, okay, lad os prøver det først. Vi prøver, ja. Ja. Men altså, der tror jeg, da vi så begyndte med fremtidsminder og skrigerne især måske, der følte jeg, begyndte jeg også at føle sådan, okay, min rolle her kan også være sådan, jeg må gerne sige, prøv at høre, det her er bare et rigtig dårligt digt. Ja. Altså, at det er også, og ikke og også prøve altså, at tage sådan den der, jeg tænker ikke, at du har haft ærefrygt, men alligevel at tage sådan, tage det helt ud af ligningen. Altså, at sådan, der er heller ikke, respekt er ikke altid respekt for litteraturen, hvis man sidder med en eller anden respekt for forfatteren. Og der tror jeg bare sådan, jeg synes, det er vildt dejligt i det her rum, at der må vi godt sidde og være lidt sådan, ja, det her, det var sgu plukket. Ja. Altså, hvad fanden sker der her? Også fordi det er et forfatterskab på over 1000 sider, altså, så ja, selvfølgelig ramte han den ikke hver gang. Mm. Og det bliver man nødt til på en eller anden måde at kunne tale om, tror jeg. Også sådan, så når de rigtig vilde ting kommer, så synes jeg, så kan vi, så, altså, at lave det her arbejde er jo også en måde at læse Strunge igen, altså, så kan jeg virkelig få sådan en, okay, fuck mand, det her, det var fandme fedt. Ja, og så går jeg hjem, og så tænker jeg på det. Mm-hmm. Altså, og tænker på det i flere dage nu, sådan, de der linjer. Hvad fanden, der skete noget. Ja, og dem er der også de der oplevelser, hvor at man ser, hold kæft, det her, det er vildt godt digt. Og det er jo altid også, når man ser noget i sig selv, noget i digtet, som også er inde i en selv, at man kan genkende sig selv i digtet. Der det er sket utallige gange, hvor vi har læst det ind, og bare sådan sagt det der, det var, hold kæft, hvor var det godt, og det var godt lige der, det fik mig til at tænke på. Og så kommer vi ud af sådan nogle associationsrækker med oplevelser, vi selv har haft, og sådan, og så er det også vores måde at komme ind i digtene på, og lægge dem bag os, og sådan, vi får snakket om alle mulige ting på grund af de der, ja. De der digte, altså. Det er et spejl på mange måder. Så man kan blive venner gennem Strunge? Det kan man jo. Altså. Ja, han er kendt gennem Strunge. Ja. Altså før i tiden snakkede vi mest om fodbold, men... Vi er jo sådan lidt venner i forvejen, ikke? Altså, men det var det her, der startede det faktisk. Jamen det var det. Fordi du havde lavet den der... hvad er det? En opsamlingsbog? Eller hvad kalder man? Et udvalg. The Best Of. Ja. This is Strunge. This is Strunge. og så skrev Kasper til mig... Dengang, at han skulle udgive den, om jeg havde lyst til at komme og spille nogle numre til hvad hedder det, faniseringen af den? Releasen. Ja. Vi prøver at stjæle popsprog. Hvad hedder det? Nej, vi siger sgu bare release. Reception. Bogrelease. Nogle gange reception, hvis det er mere sådan noget med hvid du og vinglas på bord. Okay. Derfor siger jeg aldrig. Jeg troede nemlig, I havde et særligt ord. Men nej. I tager vores ord? Ja, vi har ikke. Eller er det os, der har taget jeres ord? Det er Kasper, der gør det. Gyldendal plejer at invitere til bogreception. Jamen, jeg siger altså... Bogreception. Ja, okay. Der er bare ord. Ja. Det er dobbelt ord. Det er men reception, det er sådan noget, hvor man kommer for, at nogen har fået en eller anden tak for 50 år på arbejdet. Det er rigtigt. Altså, ja. Det ikke. Men så må I finde på jeres eget ord. Ja. Det er nogens andres job. Okay. Men så mødtes vi der... Og jeg sagde goddag, du, og det sagde, ja, du sagde goddag. Den er fint, dog. Og så dansede de disco, og ja. Nej, så spillede jeg det, og så snakkede vi lidt. Jeg føler faktisk, jeg havde, altså, da Niels havde spillet, så stod vi og snakkede lidt. Og så tænkte jeg sådan, gud, hvor kunne det egentlig være fedt, hvis du skulle indlæse det udvalg, jeg havde lavet. Ja. Det synes jeg ville være rigtig fedt. Fordi det skulle, så skulle det, handle det om skulle blive igen. Tingen, ikke? Ja, men bare... Ja. Men jeg tror nærmest, inden jeg nåede at sige det, så nåede du bare at sige sådan, at du havde gået og tænkt på, at du gerne ville indlæse hele Strunge. Jamen, jeg tror, det var du lige siger der. Det, ja. Du sagde det, inden jeg nåede at sige noget, og så kan jeg huske, jeg i stedet for... Så sagde jeg sådan, nå ja, men hvis det er for meget, så kan du jo også bare læse mit el. Og så siger Niels bare, nej, det skal være det hele. Vi skal lave det hele. Jeg vil have den der, så jeg vil have den der med ham der udenpå. Ja. Altså, så sagde han, når lige kisten, mener du? Ja. Den er grim, den samlede. Jeg synes ikke, den er grim. Jeg synes, den er totalt ikonisk.
Ja, altså det er også, eller I har, altså der er jo lavet en, nu er der lavet et nye, jeg kan godt lide det nye. Det kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide, det, kan ikke lide det nye artwork. Det andet, det er for sådan noget, det er en bibel, det kan jeg ikke lide. Jeg synes, jamen jeg kan godt lide biblen. Ja. Jeg kan godt lide det der en, sådan. Jeg tror den jeg har en samlet, der bare er sort og som er portræt af ham. Det er ligkisten. Det er den alle har, alle den, danske kan... hjem har. De kalder den ligkisten. Det kan jeg slet ikke forstå. Jamen det er mest mig af nogen. Jeg synes den er mega fed, totalt ikonisk. Jeg håber da at det er den, det er det billede som kommer til at ligge sådan, som overskrift på det her. Og så når folk dykker ned i bøgerne, så bruger vi artworket fra selve de enkelte bøger, så man også kan adskille det, men det er sådan nogle underting. Men det er ligkisten, der ligesom, det håber jeg. Ja. Hvordan beslutter man, hvad der er det bedste? Det har du jo skulle beslutte, fordi du skulle lave et udvalg. Så hvad er det, der ligesom skiller forne fra bukkene i Michael Strunges? Det er jo dig, der gør det. Ja, men det er også lige, det ved jeg ikke, om man skal ikke noget i forhold til det her. Du talte, Niels, også... om det der med, at hvor man kan se sig selv i et digt. Jamen, så er det jo Kasper, der ser sig selv i det der. Og jeg ville have lavet en anden en, og en tredje ville have lavet en tredje. Helt sikkert. Men der må måske være flere fællestræk. Altså, fordi der er noget, der er bedre end noget andet. Det er der bare. Men jeg synes, for mig handlede det mere om at prøve at finde nogle veje igennem det, som så var sådan nogle, at prøve at få det til at findes på en ny måde, i den form et udvalg, så er. Og så selvfølgelig er der sådan nogle klassikere, som man bare ved, sådan, de er med, men så få dem til at være på en ny måde. Det var egentlig det, der var det mest spændende. Det der med at opstille objektive kriterier er svært, men der er også, så er der alt det med at spejle sig, eller det kan være et vindue ind til noget, man ikke kan spejle sig i, men hvor man opdager noget nyt eller sådan noget. Ikke? Mm. Men det tror jeg, altså, det kan ske på så mange måder, at det er svært, det er sgu svært at sige noget om, Søren. Men, Søren. Det er det altså, Søren. Men det er sådan, når man siger, så ved man, det bliver klippet ud. Ja, når man bruger faktisk navn på den måde. Nej, jeg ved, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvad er det bedste? Altså, men det er det, altså jeg synes, for mig er det dejligt. Altså, jeg er også uddannet litterat. Jeg er uddannet til hele tiden at sidde med et bestemt kritisk blik og en læsemåde også. Og som digter har jeg også en læsemåde, som er derhen af, hvor man bliver skolet i nogle ting. Og det der med at finde ud af, hvad der så er det bedste, eller sådan noget, på en eller anden måde, det er det, der hernede er det pausen fra det. Altså, jeg kan slukke for litteraten. Så har jeg en ballast, og så har jeg nogle ting, som jeg kan sige, og sådan noget. Men egentlig så handler det også ligesom om at slukke for det, man troede, man vidste. Eller for sådan det kritiske blik, der var på en bestemt måde. Ja. Sådan, så man kan få lov til at se, når det her digt, jeg altid gik og synes var skød, det er meget fedt. Eller, altså, den, altså, ja, fordi vi nogle gange også er sådan, wow, det her synes jeg er virkelig godt. Ja. Jeg vil ikke sige, hvad det er, men du ved, nogle gange har jeg siddet og tænkt, det her er godt nok skåret, men så... Så jeg synes, det var godt. Ja, så bliver man lige udfordret lidt i sin... Med den dårlige smag herovre. Ja, men det, jeg har jo altid følt mig som det. Altså, jeg tænker også, det er jo... Ja. Altså, vi har jo... Altså, du føler, jeg er meget inde i poesien. Ja. Nogle gange, tror jeg. Og der kan jeg godt... Indimellem føler det er ligesom sådan, hvis man arbejder en gang i H&M, og så når man er den sidste ansatte, så føler man, at alle andre har været der i 4 år. Ja. Men de, lige, altså de startede for 2 uger inden en selv. Ja. Men så føler man hele tiden, at man skal spørge dem om alt, de har tjekket på alt. Ja. Så går der 2 uger, så bliver der ansat en ny, så kan man se, at nu er jeg ham. To. Og sådan kan jeg nogle gange have det med poesien. Altså jeg er lige kommet for 2 uger siden. Ja. Men det kan jo være nok nogle gange. Altså det, men hernede, altså der er bare noget præcis med at komme fra det sted, som jeg tror er vigtigt. Det er jo også luksusen af dogmet, kan man sige, ved dogmet. Det er, at vi skal lave det hele. Mm. Vi må ikke sådan lade være med at lave et digt. Vi laver de der 9 digtsamlinger, og vi laver alle digtene. Altså uanset hvor... Om de så, vi synes, at de stikker ud, eller vi tager det hele. Og vi skal indtale dem sådan så, at vi selv tror på det. Ja. Så vi har ikke den luksus at kunne vælge, og det er faktisk rigtig rart. Fordi at, så oplever man nemlig, det er typisk også dem, der vi har synes stak lidt ud, som man husker. Altså... Den der Grand Pis der, den glemmer jeg ikke. Altså, jamen, det er ikke engang tit, at den hedder. Men det er det. Den hedder bare det nu. Det der står i parentes. Ja, fuck, hvad den hedder. Dansk et eller andet. Dansk. Grand Pis.
Dansk pip. Dansk pip. Nå, altså pis. Dansk pip. Ja, den er her. Grand pis. Det er fucking irriterende digt. Men man kan ikke lade være med at tænke på det. Også fordi det er så svært at indlæse. Mm. Wow. Den er ikke sprættet op i nu. Den er ikke sprættet op. Men altså, det er jo også... Det er det der med, du ved, sådan en... Et enkelt, det, altså det kan være noget at have det sjovt med. Ja. Ligesom alle mulige andre ting, man kan lave. Ja, ja. Men den er sådan 2/3 inden eller sådan. Ja, men den... Altså, det er jo ikke bare... Det er ikke, fordi vi skal noget. Nej, det er det. Der er ikke nogen, der læser. Det er jo ligesom, det vi, altså når vi snakker om det der med at begynde at spille Magic Cards, altså det gælder om at have den uåbnede boks. Du skal... Den uopsprættede bog, ikke? Det er fordi, hvis man skal sælge den, så skal man vil jo selv sidde med at sprætte den op. Det er jo sådan noget fetish noget. Gør den mere værd. Ja. Altså, jeg ved ikke noget med at sprætte bøger op. Jeg vidste ikke, det var en ting. Jeg har 4 opsprætter derhjemme. Det er ikke på ny. Altså, der er ikke nogen, der udgiver sådan nogle bøger nu. Jo, altså... Ja. Jo, altså Brøndum gør stadigvæk. Ja. Ja. Vi skal lave plader, hvor vi sprætter dem op. Ja, jeg sidder også og tænker på, er det noget, vi kan? Ja, præcis. Kan vi også det der? Der er mange, der køber 2 eksemplarer af en plade, ikke? Hvis det er noget, de virkelig vil med. Ja. En, der skal stå og sige, ja, det er rigtigt. Og en, de skal høre. Og de mennesker kan jeg godt lide. Flere af dem. altså fordi noget med... Fordi så sælger jeg dobbelt. Ja, præcis. Ikke fordi noget med nostalgi. Nej, jeg skal bare have penge. Bare give mig selv nogle penge. Men det er det. Sådan har altså det føler jeg, du ved... Altså, jeg respekterer det rigtig meget som kunstner, men der er også, jeg kan godt lide, det, altså, der er også, det, mange skal høre det her. Det skal stream, ikke? Altså, uden at det er noget, vi taler om. Sådan, det er også, og det er jo umuligt, men det er jo et umuligt projekt at få en lydbog til at stream. Fuldstændig. Det er, og ingen, især en digtlydbog, altså, det, du ved, der er masser af tv-reklamer nu, og stationerne for sådan krimi og lydbogen, det er ligesom det nye, fordi folk kan ikke koncentrere sig om at sidde med 2 hænder og læse en bog, så nu skal vi alle sammen lytte til dem. Ikke? Det kan godt være rigtig sur over, når det handler om... Det er også mit udgangspunkt, det var, at jeg ikke gad at men læse det, synes jeg, så vil jeg jo lytte til det, men, det er noget men så andet, fandtes det. Men det er noget andet med digte, synes jeg, fordi det, der er ingen, der, altså, der har aldrig været nogen, der gad at læse dem siden 80'erne. Men der er ligesom noget med, prøv at høre, kan vi få nogen til at lytte til en lydbog, som er digte? Så hvis vi kan det, så er det første gang. Altså, det er bare første gang i Danmark. Nogensinde. Fordi det er først nu, det er ved at slå igennem. Så det er ligesom, der Strunge på en eller anden måde slog igennem med poesi. Kan vi få folket til at læse digte? Jeg ved godt, at der havde været 70'erne og sådan noget egentlig. Mm. Men ligesom, men sådan, det poppede Danmark. Kan vi få dem med? Ja, vi kan. Okay, på en eller anden måde, kan vi gøre det samme med lydbogen? Det er umuligt projekt. Kan vi streame en digtsamling? Det synes jeg, altså den udfordring, der bare ligger i det, er også grineren. Jeg vil godt fortælle folk, det eksisterer, men altså, jeg er som udgangspunkt fucking ligeglad. Jamen, det altså, ved jeg. Ja, ja. De må gøre, hvad de vil, og jeg vil gerne fortælle dem, det findes, men jeg har gjort det for min skyld. Ja. Altså, jeg har gjort det som en del af noget, som jeg gerne ville, og det er totalt egoistisk. Men det er også... fordi jeg selv gerne ville. Men det er også frit fra alle mulige andre former for kunst der, fordi der er ingen penge i det. Nej, der er ikke, ikke? Det. Altså, men det, så for mig er det mere det der med, kan man maxe de der streams lidt ud, og altså for en del, det vil, altså du ved, 10.000 er jo pludselig mange streams. Ja. For en lyd, altså. Kan vi give os en Reddit og få nogen til at streame den op, som der var i Danmark eller sådan? Altså jeg tænker, altså jeg ved godt, altså jeg tænker bare sådan, der er bare noget med, at der aldrig er en digtsamling, der rigtig har været en lydbog før. Det kunne være spændende. Det er spændende. Der er et af digtene fra debutsamlingen, som har været ude, ikke? Der nu er oppe på sådan noget 6-7.000 streams. Jo, ja, okay. Og så udover de der 1.500, hvor du selv har ligget og endelig kunne høre dem, ja. Så er det alligevel mange mennesker, ikke? Ja. Jo, det er det måske. Mm. Altså, jeg kender slet ikke tallene for den verden, og jeg ved slet ikke. Altså, det er jo ikke ligesom, så jeg, ligesom jeg har sengt. Jeg har jo ikke, men det ligger jo, altså, det er fint. Jeg tænker også bare på, der er jo, så mange kids, der skal til eksamen i det her, og som bliver konfronteret med det her overalt. Der er det sgu da meget fedt, at man lige kan høre
en eller anden idiotliste op, og så, så kan man måske få lidt ud af det, eller sådan høre det på den måde. Der er mange, der ikke kan koncentrere sig, mand. Jeg kan ikke koncentrere mig. Jeg kan ikke koncentrere mig om at sidde og læse en bog. Og det er nærmest halvdelen af befolkningen, der ikke kan det. Så jeg tror da, det er meget godt. Altså. Mm. Ja. Men jeg synes også, altså vi har snakket meget om det der med, sådan, det er også ligesom, det har et meget længere tidsperspektiv, det her. Altså som, sådan, det er også, det er til fremtiden. Det er ikke kun til nu. Altså, det er noget helt andet, det ved jeg jo ikke noget om, men ligesom end at lave singlen, som skal sådan peak på et bestemt tidspunkt, og så kan den ligesom ligge der, ikke? Men det her er også bare sådan, nu findes det. Og det skal findes i mange år. Altså. Men så er der måske nogen, der synes, det her, at jeg gør det her dårligt. Yeah. Så sådan, ej, jeg gør det selv. Så begynder der at komme andre konkurrerende strunge indlæsere. Jo, og så... Det gør der ikke. Jo, og så ryger jeg ud. Nej, jeg tænker mere, det der med, at der kommer haters, det vil der helt sikkert gøre. Det vil der gøre, uanset om hvor godt du gjorde det. Altså, det vil der gøre, uanset om vi fik om Michael Strunge havde levet i dag, og vi fik ham til at gøre det, og ikke sagde, det var ham, så ville folk sige sådan, ej, hvor var det dårligt læst op. Simon Lack. Ja, er ham der, Simon. Altså, så det er fordi, og det er jo bare, det er fordi, der er så meget myte og mytologisk omkring Michael Strunge, der er så mange, der føler, også fra den ældre generation, ejerskab og slægtskab fra den der 80'er generation. Ja, ellers så hader de ham. Ja. Også blandt, ham kunne jeg ikke lide, eller sådan. Jamen også bare nu blandt sådan digter og litterater. Det er meget sådan ligesom, at han er, altså det er også fedt at kunne sige sådan, at han er faktisk dårlig. Altså folk tror, han er god, men han er dårlig. Det er lige så meget en ting, ikke? Det er det virkelig. Det kan jeg slet ikke, det kan jeg ikke synes. Det er sådan noget, altså, det er virkelig sådan litteraturvidenskabelig ting. Jeg synes, han er sygt god. Ja. Og jeg er sådan, det kan jeg slet ikke forstå, at man kan sige. Nej. Det er det samme som at sige sådan, jeg synes, Paul McCartney er dårlig. Det kan jeg ikke forstå, når folk gør. Jeg kan bedst lide John Lennon, så man... Det er i orden, du bedst kan lide John Lennon, men altså, du sådan kan ikke sige, at Paul McCartney er dårlig. Jeg er ham der. Det kan man ikke. Det er sådan noget. Jeg elsker at sige det på en bar. Det er så irriterende, fordi det er bare objektivt forkert. Ja, vi har heller aldrig snakket om det Beatles. Når vi, altså, jeg ved jeg godt, vi ikke skal. Skal vi heller ikke. Det er bedre bare at snakke FCK. Det er nemmere i hvert fald. Der stod han sådan lidt ude i kanten af punkmiljøet og skrev, i første omgang var de jo nok meget unge, der lige tog ham til sig. Ja. Og der var hele det her nye betonsamfund, der var skudt op, ikke? Og han skrev så om altså, afpolitiseret digtning. Ikke? Det var lidt det, han ville, fordi der var sådan meget politik i 70'er digtning, og nu ville han noget andet. Ja. Tilbage til det eksistentielle. Mm-hmm. Det var en meget anden ung generation, tænker der var, dengang, end dem I henvendte til. I begge to debuterede i 2014 med jeres med musik, med digte. Så, og I er ude at møde unge, som unge er nu, 36 år efter han debuterede. Ikke? Debuterede I, nu er der så jeg snart gået. Hun er gået over 40 år. Ja. Ja. Tænker I, at unge i dag har noget, der binder dem sammen, ligesom dengang? Er der et oprør? Har de noget som helst, de vil? De vil ikke en skid. De vil en masse. De kan bare ikke. De kan ikke. Nej, det er de jo kloge, ikke. De kloge af dem, de ved, de ikke kan gøre en skid. Og så det ved jeg ikke. Prøv at høre, der er der mange, det er der meget forskelligt. Det er totalt forskelligt. Der, altså, men Fridays for Future, det var der da ikke, da jeg var barn. Vel? Altså, hvad er det, på den, Fridays for Future? Altså, og hele sådan Greta Thunberg, sådan The Insurgents og sådan noget, ikke? Og der er dem, der hedder Extinction Rebellion. Der er der sådan nogle aktivistiske grupper, som også er henvendt mod unge nu, som det var der ikke, da jeg var ung. Altså det, og der kom jeg ind i ungeren. Sådan noget, ikke? Men der, det var sgu ikke organiseret på den måde, hvor at det var alle, der ligesom snakkede om et fælles projekt. Og det er også det, det jeg sagde tidligere, det med, der er meget med 80'erne og 2021, der har noget at gøre med hinanden. Så tror jeg, det har noget at gøre med sådan, altså angsten for atombomben og for de store sådan krak, og det her med betonsamfundet, teknoangsten og sådan noget, som fylder meget Strunges digte, også selvom man så selv siger i et eller andet interview, man siger jo tusind ting som forfatter, altså at han vil afpolitisere digtningen, tror jeg ikke en skid på. Altså,
Det... Jeg synes ikke, at nutiden... Jeg synes, så, hvis man skal se på dem, så synes jeg, at nutiden minder mere om 70'erne. Altså, ja. der er meget mere politik i de unge i dag. Altså, meget mere sådan noget mærkesager, aktivisme og sådan nogle ting og sager. Hvor jeg synes, at hvis det handler om eksistentialisme, og det handler om, hvad der er inde i, og det romantiske, og stjernerne, og depressionen, og hvem er jeg, og hvem er du, og alle de der ting, så det er ikke, fordi jeg ikke føler, at de unge har det, eller det, at det er temaer. Altså, jeg tror, alle tider er super komplekse, og så vælger vi, at når 80'erne var sådan, og 70'erne var bare, det var bare politik og sådan noget. Og sådan, hvis du levede i det, så var det ikke sådan. Der var begge dele. Der var masser af eksistentialisme i 70'erne og 60'erne. Masser. Men husker det bare, vi vil bare gerne sætte det der label, om det handler om politik, og så blev det mere sådan noget romantisk i 80'erne igen, eller et eller andet. Jeg tror ikke, det egentlig er rigtigt. Nej, men der er jo også bare nogle ting, men det synes jeg er meget smukt på en måde. Men der er også nogle sådan der er også bare nogle økonomiske ting, som er sådan, det her, altså første generation, der har færre penge mellem hænderne end deres forældre, som har, det er umuligt at komme på boligmarkedet. Det er ligesom, der er sådan de her grundvilkår, som er blevet presset, stressen og sådan noget. Når jeg tænker på de ting, så tænker jeg på 80'erne. Ja. Altså, og så sådan klimakrisen som sådan en overliggende, også alt for stor ting at forholde sig til, som er sådan frygten for atombomben på en eller anden måde. Det er også meget sjovt. Ja, vi sidder i en bunker. Ja. Jamen, det er bare dejligt. Men jeg synes, men du har ret. Altså, det er jo det. Ligesom når man snakker om de der digtsamlinger senere, så er sådan, om den var det her, og den var det her. Ja. Og så er det, at man ikke får læst det. Man får ikke set bare man sådan, tror, man hvad ved, der står. Man tror, man ved, hvad der står, og man tror, man ved, hvordan den her digtsamling er. Og så er der nogle digte i Ud af natten, som sagtens kunne have været på fremtidsminder. Altså, der er mange ting, som bare sådan på en eller anden måde går igen. Ja. I de fem, vi har indlæst indtil videre, hvor jeg ikke synes... Altså, der er mange flere fællestræk mellem dem, end der er de der sådan... Nu blev han sådan, eller nu gør han sådan, eller... Mm-hmm. Ja. Ja. Når man skriver tekst, så ved man nok ikke helt, hvad der sådan kommer til at holde ind i fremtiden. Eller hvad der sådan særligt får en eller anden impact på folk. Mm. Når I er ude og spille koncerter, ja. så er der alligevel en ret, så er der den der instant payback for publikum. Ja. Er der en af jeres sange, hvor du sådan tænker, shit mand, det her det kunne godt blive sådan en generationshymne. Den her, den synger de stadig om 20 år, når man står derude. Der hvor man bare mærker, at nu letter det bare. Det aner jeg simpelthen ikke. Altså, jeg har blevet, det spørgsmål er blevet stillet mange gange. Og jeg har også tænkt meget over det. Fordi at det er jo sådan noget, der er spændende at tænke på. Det er også meget ødelæggende at tænke på. Fordi at jeg tror, hvis jeg virkelig gik op i det og tænkte meget på det der, hvad der er godt om 20 år, jeg vil have det her, det skal også være godt om 20 år, så er jeg slet ikke inde i det. Så stiller jeg mig uden fra det, og så tager jeg sådan et eller andet fremtidsperspektiv ind over det. Og det skal jeg slet ikke. Jeg skal lave det og brænde igennem i nuet, i øjeblikket. Og så kan jeg håbe på, at folk gider at lytte til det om 20 år. Men i bund og grund skal jeg være ligeglad med det. Altså, vi ved det ikke før om 20 år. Der er mange, der siger, når man hurtige hænder, totalt generationsklassiker, eller alle skuffer over tid, eller stjerner på himlen, eller sådan noget. Men for at være helt ærlig, så ved vi det ikke. Vi ved ikke, om folk synes, om 10 år, så er det bare dated. 20 år, så er det sådan... Hvad var det? Du ved, der vil vi høre noget andet, ikke? Altså, who knows? Tænker du lidt af det samme, når du skriver digte? Kan du sådan mærke, at nu har jeg sgu ramt et eller andet, der sådan her tidløst og særligt? Altså, nogle gange kan jeg godt have en fornemmelse af sådan, lige det her, det bliver... Det er noget af det bedste her. Eller sådan det. Men jeg tror ikke, det er så meget i forhold til fremtiden. Sådan det, på en eller anden måde er det også forkert, fordi det er ligesom,
så er det tit i forhold til journalister. Det er mere sådan, åh, jeg ved bare, det her bliver sådan et citat. Altså, så det er mere den anden vej, når der er nogle ting, man kan mærke, så kan jeg mere mærke det på den dårlige måde. Sådan, åh, jeg ved bare, det her bliver sådan en ting, som de kører, og så kører den. Og så, så skygger det for noget andet. Det er mere sådan noget, jeg tænker over. Men jeg prøver altid, altså jeg synes, det er meget rigtigt det med det ødelæggende ved at prøve at tænke for langt på den måde. Fordi så fjerner man sig fra det handler om, når man laver kunst. Og jeg prøver altid bare at lave digte til nu. Og så, altså hvis nogen vil læse dem, hvis nogen læser dem 10 år, fint nok. Men jeg prøver også altid at lave noget, som jeg savner nu. Og hvis det så, og du ved, på den måde, jeg tænker også, man kan tænke kunst mere sådan en del af sådan flydende cirkulation, hvor det er ikke vigtigt, om det er mig, de så læser om 10 år, men det kan være, at den person, der skriver noget rigtig fedt om 10 år, han læste de her sætninger, det her digt, jeg skrev, og det er sat noget i gang. Mm. Det er sådan, at man også er en del af et eller andet økosystem. Ja. Det er jo en helt anden måde at se det på. Det er meget spændende, faktisk. Jeg vil bare sige, hvis om 20 år, at folk stadig gider at høre på mine sange, så vil jeg være mega glad for det. Altså, så vil jeg føle, at jeg har opnået noget. Altså, det vil jeg. Jeg vil bare blive glad. At gå efter det, det tror jeg er at spænde ben for sig selv, hvis jeg skal være helt ærlig. Så er det nu, det handler om. Når man skriver sangtekster, så bliver man kaldt sangskriver, så bliver man ikke kaldt digter. Ja. Er der flere ligheder, end der er forskelle? Eller er det same shit? Eller hvordan tror I, sangskrivere passer ind? Hvordan synes I, sangskrivere passer ind i litteraturhistorien? Jeg har virkelig tænkt meget over det der. Altså, fordi jeg synes, at efter at have læst alle de her digte op, nu har jeg indlæst omkring 400, af Michael Strunges digte. Så har jeg haft ret lang tid til at tænke over, hvad er forskellen på en sang, en sangtekst og så det her. Jeg tror, jeg er kommet frem til, at det der med at være digter sprogligt er meget sværere, end når du sangskriver. Fordi du har kun ordene. Du har kun ordene til at skabe metrik og skabe sammenhæng. Det er ordene, der skal kunne det hele. Altså, så har du måske lige måden, du kan sætte det op på visuelt. Det er også et tool, du kan bruge. Men det er sort på hvidt ord. Og det er det mest fundamentale. Altså, det er de mest fundamentale byggesten. Og hvis du kan interessere folk ved det. Altså, det er svært. Det er svært at skrive noget, hvor det kun er ord, der skal holde folks interesse og give folk så meget der. Jeg, som musiker og sangskriver, der har jeg melodien, tempoet, rytmen, om jeg synger dybt eller lyst. Altså, der er så mange værktøjer. Og så har jeg samtidig, når vi er i bandet, trommer, guitar, Alle de her virkemidler til at udtrykke mig. Det betyder også, at jeg kan måske sige nogle meget mere simple ting og gøre det interessant, fordi at det sammen med det her musik giver mening. Så jeg ser måske mig selv som komponist, og det er jo i ordets forstand sådan en, der kombinerer ting. Ikke? Altså, det er både ord, som skal passe sammen med melodien, som skal passe sammen med trommerne, som skal passe sammen med akkorderne. Altså, så jo, altså jeg tror, der er jo masser af poesi i sangskrivningen på den måde. Det er der jo. Men det har der jo altid været. Jeg tror, der har jo altid været poesi i sangen. Ligesom tidernes morgen. Altså. Så ja, det tror jeg ikke, der er noget nyt i. Eller sådan. Men det er ikke, altså der er stor forskel på digtet og på altså sangteksten, men hvis man lægger det snit, og der synes jeg, det er to vidt forskellige genrer, hvor jeg tænker nogle gange, digtet kan have mere til fælles med dramaet, for eksempel.
monologen, og altså den måde, der kan være noget nøgen, selvom der også er ting omkring på en scene. Men og også bare fordi, at genren er, at du kan ikke lave et digt, hvor folk synger med. Vel? Du kan ikke lave et digt med et omkvæd. Så det bliver noget lort. Det kan du aldrig gøre, selvom man har lyst. Kan du ikke det? Nej, det tror jeg. Jamen, show me et godt digt med et omkvæd. Altså, så, men, du var ærlig, men du var kærlig, du var noget ganske særligt. Men jeg synes, det vigtige ved det med, hvad er sangskrivningens plads i litteraturhistorien? Den er stor. Ikke? Altså, som en tekstlig genre. Og, og selvom der er mange forskelle, så er det bare, når man snakker om forskelle på sangtekster og poesi for eksempel, så det, jeg hader, det er altid det snopperi, der så handler om, at sådan, selvom at, jeg synes, du må gerne snakke om, at det kan være svære fundamentale byggesten på en eller anden måde, men jeg hader, når det bliver sådan en snak fra litteraturen hen mod sangskrivningen, ikke? Som om sådan, det er også bare nemt, det er også bare melodi og et eller andet, ikke? Fordi Klart. Altså, så jeg synes meget, det kommer meget ind på, hvem der siger det, ja. Og hvor det bliver sagt fra, når man taler om de der ting med, hvordan det hænger sammen. Ja. Jeg tror, altså, også bare sådan, du ved, hvis vi snakker om altså danske vigtige poeter i dag, ikke? Sådan, altså jeg synes også bare for ikke lige at snakke om os, men det, jeg har jo meget sådan en, så kan der være nogle ting, der er dårlige ved dem også, men, ligesom, men jeg synes for eksempel Sivas, sådan, så kan man sige alt muligt om sangene, men i forhold til, hvad noget poesi sådan gør, og nogle tendenser, der er, der synes jeg, at han gør noget, der minder om nogle af dem, der sidder over på min side af genrebordet og arbejder. Altså, noget af det, han gør, det er sgu det. Det hænger sammen med det. Og det er noget snopperi at udelukke ham fra og se ham i den kontekst. Ikke? Men det betyder jo ikke, at man ikke må snakke om forskellene. Eller sådan. Altså, det betyder ikke, at vi skal lade som om, at alt rap eller at alt rock er også, altså en tekst er også bare et digt, for det er det ikke. Eller et digt, det er faktisk også bare en fed sang. Altså det kan det ikke. Du kan ikke bare sætte musik til et digt, og så er det en fed sang. Digtet har også sin begrænsning, ikke? Jeg ved ikke. Ja. Ja, det er sådan et uendeligt spørgsmål. Du ved, så det kan man blive ved med at tænke over det der. Ja. Fair play. Ja. Ja. Yeah.